I'm just cute all through. Nå, men så kan vi jo godt have pålæggen herovre og sådan noget i morgen, jo. Jeg synes ikke, det er problemerne at pålægge lige derovre. Det synes jeg heller ikke. Bare det ser lidt tomt ud. Det ser fint ud, Det Jan. ser meget fint ud. Der er ingen, der er efter det. That's right. Hvis du er hurtig, så kan du få et billede. Ja. En, der skærer. Nej. Vi kan næsten huske det. Dejlig Korean weekend. Og der er, tager ham jo kun fra hovedet og ned efter. Det er jo souschefen igen, som er her. Man kan jo sådan drage paralleller til en eller anden åndsvær serie, man har set en gang. Her er til gengæld en, der gør. Hvad er det for en uge, vi laver? Det er Korea. Korea, har du travlt? Hvor lækkert, hva'? Ja.